Activating code. Der var ikke sådan så tæt på os igen, for jeg kunne ikke høre deres telefoner. Drone activated. Der er en capcan inde i miningen, der hedder det med træne. Hvor ellers er der nogen, ved vi Lige det? der. Lige når vi går ind. Altså sådan Der er bag også- muren der er eller ikke bag muren? Bag muren muren. er ikke Han løber nu. Der er en capcan trap. Pas på den. Der er en, der står i fireplace lige nu. Der var også en fucking... Ja, nede ikke. Der er en, der løber, Nick. Der er en, der løber. Han ved lejren er der en. Han pikker der nu. Han pikker det. 4 last stop standing. Jeg ved, hvor den sidste hun er. Han... Jamen, jeg er nede, Nick. Jeg er i frosttab. Bag muren er han ikke. Bag muren. Du synes bedre, eller? Så du ikke det samme? Nej, du fik 4 eller hvad?